Velkommen til vores serie om inspiration fra de bibelske salmer. Vi skal denne gang se på salme nummer 2. Salme nummer 2 er en kongesalme. Den blev brugt ved kongens tronbestigelse. Det kommer til udtryk eller markeres ved sætningen: Du er min søn, jeg har født dig i dag. En formular ved indsættelsen af en ny konge. Når nye konger blev sat på tronen i den nære orient, så ville de forskellige vasalstater tænke på oprør, og andre kandidater til kongemagten aspirerede til tronen. Det kommer til udtryk i salmen, som understreger, at det er Gud, som har givet kongen på Sion sin autoritet. Men salmen taler også om et globalt herredømme, som ikke afspejler en historisk virkelighed i datiden. Det er et fremtidigt ideal. Og salmen blev derfor tidligt opfattet eskatologisk, det vil sige, den udtrykker, hvad Gud vil gennemføre i fremtiden i de sidste dage. Og i det nye testamente er denne salme en af de oftest brugte, og den er brugt om Jesus Kristus. Hvordan går det til? Det hænger sammen med, at kongen David, eller kongen i Davids hus, blev tolket som et forbillede på Jesus Kristus. Kongen skulle være den ideelle hersker. Det var han ikke. Heller ikke David. Men også på baggrund af det faktum, at disse konger ikke var det, så var man i stand til profetisk at tænke sig den ideelle konge, som Gud en dag ville indsætte. Messias par excellence, den enestående idealkongen. Og han kom i kristen forståelse med Jesus Kristus. Lad os læse fra salmen, som har fire store sektioner. I den første fortælles der om, hvordan jordens konger rotter sig sammen mod Herrens indsatte salvede konge. Så fortælles der, at Gud troner som konge i himlen, og at han dernæst har indsat sin konge på jorden. Og så kommer der en længere appel til jordens konger. Vi læser: Hvorfor er folkeslagene i oprør? Hvorfor lægger folkene planer, der ikke kan lykkes? Jordens konger rejser sig, fyrsterne slår sig sammen mod Herren og mod hans salvede. Lad os springe deres lænker og befri os fra deres ræb. De rotter sig sammen. Det danske oversættelse siger i vers 1, hvorfor lægger folkene planer? Det er interessant, at denne lille vending, oversat med lægge planer, kommer fra det samme ord, som i kapitel 1 er brugt om den troende, den retfærdige, som grunder på Herrens ord, haka. En slags ord for at mumle. Og du kan godt forestille sig her, rent visuelt, at her står nogle af de her konger og fyrster i et hjørne for sig selv, og de mumler med hinanden. De lægger planer, de rotter sig sammen. Man kan ikke høre nøjagtigt, hvad de siger, men det ser skummelt ud. Det er den beskrivelse, der ligger bag her. Fra vers 4 læser vi så: Han som troner i himlen ler. Herren spotter dem. At le er ikke her en hyggelatter. Det er en arrogant, det er en barsk latter, når den beskrives sådan. Så taler han, altså Gud, til dem i sin harme, sin vrede og forfærdende ved sin harme: Jeg har indsat min konge på Sion, mit hellige bjerg. Så Herren, som troner i himlen, i helligdommen i himlen, han har på jorden indsat kongen af Davids slægt, som er baggrunden for det. Og så kommer der, hvad vi kunne opfatte som et profetisk tilsagn. Først er det kongen, der taler, hvad Gud har sagt til ham. Jeg vil forkynde, hvad Herren har bestemt. Han sagde til mig: Du er min søn, jeg har født dig i dag. Altså denne formular, der angiver: Nu er du kongen på Sion. På din bøn, lød det, giver der folkene som ejendom og den hvide jord som arvelod. Du skal knuse det med et jernscepter, sønderslå den som pottemagerens kar. Hvis du er bekendt med
Händels oratorium Messias, så vil du opdage, at du i salme 2 også kan genfinde en række arier og recitativer, nemlig i numrene 40-43, der er en basarie efterfulgt af et kor, et recitativ og en arie, begge sunget af tenorer. Salme 2 blev også i kristentid opfattet her som en salme om Jesus og brugt sådan i Händels Messias. Og så kommer opfordringen til kongerne. Og der er en enkelt sætning, som er under drøftelse blandt forskere og oversættes meget forskelligt. Det lyder sådan: I konger, vær nu kloge, tag imod råd, jordens dommere, tjen Herren i frygt. Og så den store diskussionstekst. Jeg vil sige, kys Herren, eller kys synden, undskyld, så han ikke bliver vred, og I går til grunde, for hans vrede blusser hurtigt op. Og salmen afsluttes med en særlig prisning: lykkelig vær den, der søger tilflugt hos ham. Men vers 12 oversættes i den nye danske oversættelse med: kys hans fødder i rædsel. Oversættelsen kys synden er baseret på den masoretiske grundtekst i den oversættelse, den danske oversættelse følger, har man byttet om på et par af bogstaverne. Hvorfor? Det som er det store spørgsmål er, hvordan kan det være, at der pludselig dukker et aramæisk opord i den græske eller den hebraiske tekst? For ordet for søn er bare, det er aramæisk. Vi kender det fra det nye testamentes navn, for eksempel Bartimæus. Hvordan kan det være? Det er ikke det hebraiske ben. Og dertil er der at sige, at det aramæiske sprog meget tidligt var meget indflydelsesrigt, spredte sig, og det var mere og mere almindeligt, at man brugte udtryk eller ord, og det dukker op andre steder i teksterne. Og det engelske, mener jeg, og de fleste oversættere er som end at sige, det er bare et almindeligt aramæisk ord, som her pludselig dukker op som fremmedord. Det er forsvarligt, og så behøver man ikke at lave noget om på tekstens indhold, tekstens rækkefølge, sådan som vi har den i manuskripterne. Så kys synden, så han ikke bliver vred. Og synden her er naturligvis kongen, som nu er Guds søn, ikke i en eller anden fysisk forstand, men som Guds repræsentant. At kysse synden, i den forstand at kysse kongen, var et symbolsk udtryk i datiden for underkastelse. Så det er en opfordring til andre konger om at underkaste sig kongen på Sion. Vi har et arkeologisk eksempel på den såkaldt berømte i øvrigt sorte obelisk, kysser nordrigets kong Jehu af Israel assyrkongen Salmanassers den tredjes fødder, samtidig med at man indbetaler skat eller den gave, som en vasalkonge måtte give til sin overherre. Så salme 2 er jo en helt anden salme end salme 1. Salme 1 var en visdomssalme om, hvordan man bedst kan leve livet. Salme 2 er en kongesalme, der samtidig har eskatologiske overtoner, messianske overtoner. Det er interessant, at disse to indleder salmebogen, og lige så interessant, at man til og med på nytestamentlig tid blandt jøderne samtidig regnede de to som ét. Den kaldes, trods alt af Paulus i Apostlenes Gerninger, for den anden salme, men nogle steder læste man dem som ét. Der er nogle fællestræk for de to salmer. Jeg nævnte det lille udsagnsord Hagar, at mumle eller grunde over i salme 1, at mumle i krogen og lægge onde planer, optænke rænker i salme 2. Så indrammes begge salmerne også af henvisning til begrebet vej. Den vej, man vandrer på, synderes vej, ugudeliges vej, går til grunde. Og der henvises til, at man fortabes, hvis man går på den vej, og de fjendtlige konger bliver advaret om i vers 12 i salme 2, om at de vil gå til grunde, hvis ikke de anerkender Guds salvede. Og så er salmerne indrammet af to salige prisninger.
en i begyndelsen af salme 1, en i begyndelsen af salme 2. Og vi går derefter i salmesamlingen i gang med en anden type salmer. Klage- og tillidssalmer følger i de næste 3-4 af salmerne. Så på en måde læses og blev disse to salmer læst sammen, som en fælles indledning til salmernes bog, der ligesom indrammer bredden og vidden, den individuelle og hans livsform, eller hendes livsform, og kongen som Guds repræsentant i kampen med alle de fjender, som angriber Sion og Jerusalem. Og herfra går vi over til klage og til lovsang, og på den anden side af salmernes bog, så indrammes den af den store lovsang i salme 150. Tak fordi I lyttede med til denne tilgang til salme 2 i serien med inspiration for de bibelske salmer.